det er Mathilde Møller. Ja, det er en af vores veninder, som er ligesom også rigtig gerne vil blive en stor fodboldspiller en dag. Men det er så lidt svært, fordi hun skal køre rigtig, rigtig langt. Ja, Møller hun kommer hele vejen fra Nykøbing Falster af. Som altså 126 km, 4 gange om ugen, hver gang hun skal til træning. Som tager halvanden time hver gang. Det kommer hurtigt op på 252 km hver vej per træning, og vi træner så 4 gange om ugen plus kamp. Så det kommer hurtigt op på 1000 kroner per, eller på benzin per uge. Og 46.000 kroner om året. Vi ansøger derfor om et gavekort til benzin på så meget som muligt. Så vi kan hjælpe vores veninde med at opnå sin drømme. Det er ja! Det kan godt være, vi tog den om. Du klip bare lidt i den, Martin. Og vi har en rigtig, rigtig god veninde, der hedder Mathilde Møller. Og hun ligger med det også. Ej, nej! Kan vi lige tage den om? Ja. Så vi kan hjælpe hende. Så kører 252 km i 10 km. Nej, 46.000.